Jarl, er du til det, der man vil kalde IT-humor? Altså, hvis jeg siger, hvad er tykke menneskers yndlings-PC-fabrikant? Hvad siger du så? Deller. Okay. Ej, det er nok ikke så rigtigt. Nej. Okay. Hvad gør Bill Gates, når han ikke kan starte bilen? Nej, jeg vil ikke vide det. Han lukker alle vinduer og prøver igen. Okay, den er meget sjov. Den synes jeg faktisk sjov. Ja, okay. Ja. Grunden til, at vi taler om IT-humor, det er, fordi vi er faldet over en mand, som vi kan mærke bliver en mand, vi tager os meget, meget tæt til os her på programmet. Okay. Han hedder Kenneth Vedmore Lund, og han er vært på det program, der hedder Smart Living TV på DK4. Okay. Det er et computerprogram, og han har IT-humor. Nu er du altså der måske, hvor at du samlet set får måske 20% rating på din harddisk. Og så ville jeg da, hvis jeg var dig, begynde at overveje, i hvert fald kraftigt, en sikkerhedskopi, hvis ikke endda at begynde at overveje at skifte harddisken ud. Det er IT-humor. Jamen det er også. Er det godt? Jeg ved ikke, hvor det kommer fra. Hvad sker der derinde i ham? Jeg ved det ikke, hvad der sker, men jeg ved bare IT, da han siger backup. Jamen det der backup, det er jo nærmest en... Det er noget seksuelt for ham, tror jeg. Det er... Så du siger det, Jarl, fordi... Nej, vi hopper videre på programmet. Back up, ja. Ja, lige præcis. Vi hopper lidt videre, fordi det har så gjort, at vi har holdt øje med Kenneths program lidt nærmere. Og han fortæller faktisk om Twitter, og vi har jo en Twitter-profil her på programmet, man kan følge osv. Så vi tænker, det er interessant for os. Lad os prøve at se, hvordan det ser ud, når Smart Living TV snakker om Twitter. Ved hjælp af en lille markør i Twitter, der kan man gøre andre folk opmærksom på, at det, man skriver nu, det handler om det her bestemte emne, og det skal du bare prøve at se her, det er faktisk lynende smart. Det kører selvfølgelig både på Mac og PC og på iPad og så videre, men lad os lige gå på Twitter her i første omgang. Så går han så på Twitter, Jarl. Bemærker du noget? Ja, jeg er ikke rigtig lige nu andet, end han er meget begejstret, kan jeg se. Ja. Skulle jeg bemærke noget her? Ja, det skulle du. Ja. Det er måske det bedste tip, vi nogensinde har fået i hele verden fra en seer. Det kan jeg så godt sige. Vores seer er, Jarl, Danmarks skarpeste øjne. Fordi prøv at se her, hvad vores seer, de fandt ud af, da han skriver Twitter i adressen. Deroppe. Så zoomer vi lige ind, og det er altså ikke noget, vi har fundet på. Deroppe, der ligger der jo altså. Der ligger et ordentligt bibliotek. Der, som man siger, det er jo historikken. Men så er jeg jo ret i det før. Men når han har nogle koder inde i sig selv, når han siger backup, så har han jo været allerede dernede i... Og prøv, Jarl, kan du se, hvad det er, han har været inde på? Busty German Amateur. Free porn videos, ja. Free porn sex. Men så kommer Coffee Brewer with Permo. Lige præcis. Han sidder altså for en kop dejlig kaffe og siger, hvordan kan jeg holde den varm? Samtidig med, at jeg siger, nu skal jeg satme se nogle tyske bager. Samtidig med, at han er inde på Telmor for at købe nyt taletidskort, for så samtidig lige at tjekke den nye Samsung Galaxy Nexus. Han er multitasker. Han er en driftig ung mand. Og så er han en IT-ekspert, der i hans program giver gode IT-råd. Kære Kenneth Vedmore Lund, må vi give dig et godt råd fra den ene IT-ekspert til den anden. Og jeg ved, hvad jeg taler om. Når du er inde på sider som for eksempel xhamster.com, spankwire.com, redtube.com, tubegalore.com for den visuelt kredsende gentleman, two girls on a cop eller girls caught on the wrong side of town.com, så gør du det, at du går lige ind. Hvor kender du alle de tætte titler fra? Jamen, det er arbejde, det er research. Okay. Så går man lige ind, og så trykker man op på Safari-browseren, hvis det er Safari, man har. Trykker privat browser, trykker OK. Så gemmer den simpelthen ikke de besøgte hjemmesider i historikken. Kære Kenneth, jeg kan sige, at her fra natholdet, vi elsker dig. Godt, og vi holder øje med dig. Vi ses.